Hej Anne. Jeg har lige siddet og kigget på din fremragende oplæg omkring, hvordan vi stille og roligt skal gå nogle ture og lignende. Og der er faktisk en grund til, at jeg indtaler noget til dig, for jeg prøver at se, om jeg ikke kunne gøre dig en tjeneste for en gang skyld. Så nu lige sidder her. Den der, den gav jeg ikke engang 500 kroner for. Og der er endda 2 af dem. Og selvom du har en fremragende stemme, så er der altså rumklang, når du taler. Og det tror jeg ikke, der er, når jeg taler. Og det kunne jo gøre, at hvis du lige rystede op og købte sådan en lille en, så skal jeg nok lige link til dig på den mail, jeg sender dig sammen med det her, hvor jeg købte den henne. Her på enden er tingene taget den udvikling, at jeg gik på pension, og skulle så lige så stille finde noget andet at give mig til. Og den lange med den korte, det var, at jeg troede jo stadig, at jeg skulle med mennesker at gøre. Men en snedig manøvre fra min søn, så pludselig er jeg skiftet helt over, så jeg er blevet skærslipper og lært at slive knive. Og så rykker jeg ud fra et firma, der hedder skærsliberen.dk, hvor jeg så bare markerer, at jeg vil gerne arbejde de dage, så går jeg og sliver knive. Og det har sgu ikke ret meget med mennesker at gøre, andet de bliver glade, når deres knive bliver skarpe. Og egentlig, gudskelov for det. Jeg er faktisk lidt glad for ikke at skulle stikke snuden ned i mennesker og deres geværdigheder her. Det bliver nok lidt svært at løbe ind i hinanden til de store familiefester, for jeg tror, der bliver færre og færre af dem op nordpå. Det er blevet noget tungt at danse med, og Henrik han slog sig endnu en gang og har ligget med en brækket hofte, og vi krigede tøffer forbi og hilste på ham i morgen. Men så må vi måske finde en anden anledning til at løbe sammen, for det har sgu altid været skidehyggeligt. Jeg lægger den her ud til dig nu, og så glædelig jul og hils omkring dig. Og tak for den her.